Ja, velkommen til Lumberkanalen. Den her video den bliver lidt anderledes end de plejer at være, og det er fordi den kommer til at handle om, hvordan man spiller turneringslumper. Og det er der selvfølgelig måske mange af, eller nogle af jer, der har set de her videoer, eller ser den her som udmærket kender, så er det måske ikke så meget anvendeligt for jer, men grunden er, at der skal holdes et kursus over på Sjælland ved Stevns i, hvordan man spiller turneringslumper, for der er en del klubber rundt omkring, hvor man ikke gør det. Og det er faktisk en meget sjov måde at spille, og meget udfordrende måde at spille lumper på. Jeg har lavet en artikel om, hvordan man gør det, og den kan man læse, den forklarer sådan langt det meste, man behøver at vide, medmindre man er turneringsleder. Men nogle gange der kan det være meget godt måske at se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Og det kan man selvfølgelig ikke her på det her lille bord, fordi man skal bruge forskellige bord og mange spillere og sådan noget for at lave en turnering. Men nu prøver vi lige at kigge lidt på det. En af grundene til, at man spiller turneringslumper, det er, at man gerne vil prøve at udligne, det held, som man kan sidde i. Og det gør man ved at bruge sådan nogle kasser, som den her. Hvis I kigger på den her kasse, så kan I se, at det er sådan en trækasse med 4 huller i. Og der er nogle markeringer på, der er skrevet noget op her, der står et N. Det står for nord, der står øst her, der står vest. Så står der talon her. Det vil sige, at man bruger nogle benævnelser for, hvor spillerne de er placeret ved bordet. Og det er så nord, syd, øst og vest. I det her tilfælde, der sidder syd over. Så ved sydsplads, der står der T, i stedet for det er altså talonen, eller katten, som man kan købe af. Derudover så er der et nummer, og nummeret det angiver, hvad for et nummerspil i kampen det drejer sig om. Når man spiller en kamp mod et andet hold, jamen, så vil det være mere end et spil, så vil det ofte være måske 40 spil. Det er meget almindeligt i dag. Så det her det benævner, altså det er spil nummer 29, vi kigger på her. Hvis man spiller almindelige privat lumper, jamen så kan man jo gøre, altså nu prøver jeg at tage kortene op her, der ligger 9 kort i den her. Jeg skal lige prøve at se, hvad der ligger rundt omkring. De er ikke sådan voldsomt gode, de her kort. Det kan være, de over er bedre. Ja, jeg tror, jeg kan til at lægge dem forkert. Vi lægger de herovre. Hvis man spiller privat, eller turneringslumper, men hvis man spiller privat, så kan man jo godt komme ud for, at man sidder og får sådan nogle kort som de her en hel aften. Sådan som de her kort kan man måske gå hen og vælge sparsolo på, og muligvis vende den nærmest med bind for øjnene. Så hvis man har sådan nogle kort rigtig mange gange i løbet af sådan en aften, jamen så kan man jo gå hjem med en overbevisning om, at man spiller virkelig, virkelig godt. Ikke? Altså, og det kan også være, det i tilfældet, men det kan også være, at man har været heldig at bare få nogle rigtig gode kort. I turneringslumper, der forsøger man ligesom at udligne den forskel. Og det gør man ved at bruge de her kasser. Og ideen er, at man blander, når man går i gang med en kamp, så blander man kortene og lægger dem i de her kasser. Og så spiller man dem på den måde her bagefter. Hvis vi nu antager, at vi er i gang med kampen, eller skal i gang med kampen her, jamen så vil man skulle klargøre en kasse. Det kan være, at den her kasse har været anvendt i sidste uge, hvor der også blev spillet en turneringskamp. Og det vil sige, for at undgå, at man skal spille de samme spil igen, jamen, så skal man blande kortene. Og den måde, kasserne, man er nødt til at gøre tingene på en bestemt måde, når man bruger de her kasser. For det første, når man nu ser og spiller, nu kan vi lege, at vi spiller de her kort. Så gør man det, at man så... jeg skal lige få kaffen her.
så gør man det, når man spiller, så tager vi lige den her op. Læg jo et mærke til, at der står numre på de her talonkort. Så nu antager vi spiller det her, og lad os sige, at der solo, jamen så vil vedkommende herover sandsynligvis være interesseret i at købe nogle kort. Lad os sige, at han køber 8 kort. Så er der 5 tilbage til den her spiller, og lad os sige, han køber, det er bare af trumf, jo, så han køber de her væk, og får de her. Når man nu gør det her, køber, så for at man kan få kortene tilbage, med de samme kort tilbage i de samme huller, så er det lidt vigtigt, at den her spiller, de kort han har byttet væk, de skal tilbage i vesthullet. Og den her spillers kort, som er byttet væk, skal tilbage hertil. Og så går man altså i gang med at spille, og når det her spil så er overstået, og den her solo, den har vundet, det gør den formodentlig, jamen så skal kortene så tilbage. Og det er jo let nok for mig. Det man i øvrigt gør, når man under spillet, det er, at man lægger kortene på en bestemt måde. Hvis jeg nu skal spille ud, så lægger jeg det her kort ud, så de andre kan se det selvfølgelig. Og de andre lige lægger kort til. Se hvad de har her. Lægger sådan. Så gør man det, at man lægger dem sådan her, men i stedet for at blande dem sammen til et stik, sådan her, som man ofte gør i privatlommer, jamen så lader man dem ligge ved sin plads. Så jeg lægger nu det her kort sådan her, op ned, for at indikere, at jeg fik det stik. De andre lægger deres på den lange led, for at indikere, at de ikke fik noget stik. Så spiller vi igen. Der bliver bekænt her, og herover der stikker han. Så lægger han det der kort på den måde. Jeg lægger dem sådan, og nu kan vi så se, at jeg har fået et stik, og den her spiller har fået et stik. Den her spiller har ikke fået nogen stik. Sådan bliver vi ved, indtil vi har spillet færdigt. Og når vi så har gjort det, jamen så er jeg så finder vi ud af, hvem der har vundet, og sådan noget, og så er jeg i stand til at lægge de her kort tilbage i det hul, hvor de kom fra, og jeg sidder og spiller øst. Og nu skal de andre spillere så gøre det, at de får ordnet deres kort. Og den her spiller har jo de nye kort, han har spillet med, så han tager nu og tager de kort fra, som han har købt. Det er så de fleste af dem i det her tilfælde. Der er kun et enkelt kort. De kort, der står nummer på, de skal tilbage i talonen. Så det her kort, det var det eneste, han beholdt. Herover er det lidt anderledes. Der er blevet købt den og den og den og den og den og den og den. Sådan her. Så de her, det var de kort, der blev beholdt. De ryger tilbage i vesthullet. Og så skal vi så have de her talonkort lagt i orden igen, sådan at de kommer til at ligge i den rækkefølge, de lå i, da vi fik spillet. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu er kassen tilbage i den tilstand, den var i, da vi fik den. Jeg vandt en sparesolo. Det skrev vi så ned på et stykke papir. Man har sådan en kampseddel. Det kommer jeg tilbage til om lidt. Men vi skriver ned, hvordan det gik i spil 29. Og så sender vi den her kasse videre til et andet bord. Jeg sidder og spiller her. Jeg spiller øst, og en fra mit hold spiller vest. Så vi to vi er ligesom sammen. Og der sidder 2 fra modstanderholdet og spiller de her nord-syd-kort. Når vi så sender den her kasse hen til et andet bord, så ser der spillere fra de samme 2 hold, men de sidder modsat. Det vil sige, der sidder en fra modstanderholdet og spiller øst. Og den spiller, som spiller øst, ligesom mig, jamen om lidt, når de får den her kasse, så får han de samme kort, som I aldrig har haft. Så kan det være,
han melder det samme, som jeg gjorde, eller så videre. Det kan også være, at der sker noget helt andet. Men det er ideen med turneringen, at man, hvis jeg sidder og er rigtig heldig og får sådan nogle gode kort, så er der altså en fra modstanderholdet, der også er heldig og får de her kort. Og det så handler om i turneringslommer, det er at spille så godt som muligt, og få så mange point som muligt. Det kan variere meget i sådan en kamp. Så det er sådan set ideen i det. Vi kigger lige om lidt på, hvordan kortene de sådan cirkulerer rundt i sådan en turnering. Men nu kigger vi også lige på, hvordan vi skal gøre, hvis vi nu skal inden sådan en turneringskamp går i gang, så får man nogle kasser ud på alle bordene. Lad os nu sige, der er 10 hold, som vi måske kan forstå, for at lave en kamp mellem 2 hold, så skal der være 2 borde. Der skal være det her bord, og så et andet bord, hvor vores 2 makkere de sidder, og hvor de her 2 makkere sidder. Det vil sige, at det skal være, med 2 hold skal der være 2 borde, så hvis der er 10 hold, jamen, så vil der så skulle være 10 borde i lokalet, som man kan bruge. Og lad os sige, at vi skal spille 40 spil. Jamen, så er der altså 40 sådan nogle kasser her, der ligesom skal blandes og ordnes, og der skal skrives numre på talongen og så videre. Og det gør man, inden kampen går i gang. Så ved det her bord for eksempel, der vil der så være, typisk så fordeler man dem ligeligt, og så er der så 10 eller 40 divideret med 10, der vil så være 4 kasser til os, og dem vil vi så blande, og det kan vi typisk deles om, så hver spiller der blander en kasse. Så nu vil jeg blande den her, og det er meget simpelt. Jeg tager bare kortene op, og så tager jeg talonkortene, og så visker jeg det, der er skrevet på dem, de numre, der er skrevet, dem visker jeg ud med et ganske almindeligt viskelæder. Det tager lidt tid, jeg burde måske have forberedt lidt, ligesom i tv-køkkenerne det her, men det har jeg altså ikke. Så det bliver jeg nødt til at kigge på. Når man skriver på de her markader på kortene, så er det lidt vigtigt, at man bruger det, de kalder en blød blyant. Altså, man skal ikke bruge en kuglepen, fordi så er det ligesom, så er det spil kort her ligesom lidt ødelagt, så kan man ikke viske numrene ud. Så man skal bruge en blyant, gerne en såkaldt blød blyant, som man skriver med let hånd. Så nu er vi ved at være igennem her. Jeg skal alle talonnumrene ud. Sådan. Og så blander jeg simpelthen spillet helt almindeligt. Det skal gøres grundigt. Det siger selvfølgelig sig selv, men det er vigtigt, at man får blandet. Og lad os nu sige, at jeg har blandet dem her lidt grundigere, end jeg skal nu. Lad os sige, at jeg er færdig med det her. Jamen, så deler jeg simpelthen bare kortene ud, som jeg vil gøre i. Altså, der er ikke nogen forskel på det. Jeg deler dem ud 3 gange. Sådan her. Så lægger jeg dem ned i korthullerne. 9 kort i det hul. 9 kort i det hul. Og 9 kort i nordhullet. Så skriver jeg på talongen. Der skal så stå numrene fra 1 til 13. Og der er nogen, der starter med at skrive 1 her, og så skriver de 13 til sidst. Altså det har jeg aldrig rigtig kunne forstå. Jeg starter med at skrive 13. Så skriver jeg 12. Så skriver jeg 11, og så videre. Ned til, nogle gange er det en god idé lige at sætte sådan en streg under et 9-tal, så man ikke forveksler det med et 6-tal. 8, 7, 6, det samme her. 5, 4, 3, 2 og 1. Det er lidt vigtigt, at man skriver tydeligt, så der ikke er nogen tvivl om, hvad det er for et nummer, der står. Så lægger jeg dem her ned i talonhullet. Og nu er den her kasse klar til at blive spillet. Og der vil man jo så typisk starte med at spille de 4 kasser, men de her 4 spillere har blandet. Og skrive ned, hvordan det går i de 4 spil.
og så sender man dem videre, og så får man nogle andre kasser fra et andet bord og spiller dem. Og det bliver man ved med, til man har spillet 40 spil, hvis det nu er en 40-spilskamp. Og så regner man ud, hvor mange point, for eksempel, det kan være, at vi to øst-vest her har fået minus 10 point i de 40 spil sammenlagt. De vil gøre det samme på det andet bord herover, og det kan være, at vores makkere, de også har minus 10, for eksempel. Det vil selvfølgelig ikke være så godt, men hvis de har det, jamen, så har vi sammenlagt minus 20 point, og så vil vi sikkert tabe kampen. Det er sådan, det foregår. Så det er sådan set, altså, det er meget let. Hvis man nu skal kigge lidt på, hvordan det så sådan foregår, hvis man har en turnering med mange borde. Og nu har jeg prøvet at lave lidt pædagogisk materiale her, så det kan vi jo lige prøve at benytte os af. Nu lægger vi dem ud. Nu leger vi det her. Det er nogle borde, der står rundt omkring i lokalet. Det kan være, at vi skal lægge dem på den her måde. Der har vi så 4 hold i gang. Rødt hold spiller mod grønt hold. Og det er fordi, lad os nu sige, at jeg er med på det grønne hold, jamen så sidder jeg og spiller øst her. Og herover der sidder en modstander og spiller øst. Og får de samme kort som mig. Og vores vest, der er en modstander, der får de samme kort som ham. Og vores nord og syd, de sidder så her, og vi sidder her. Så er der en anden kamp i gang. Det er så mellem orange hold og blåt hold. De ser ved nogle andre borde, men de får de samme spil. Så det her spil, lad os sige, det starter ved det her bord. Ja, når vi så er færdige med det, så bliver det ekspederet videre til det her bord, så spiller de det. Så ryger det over til det her bord. Det er så det, der er mest spændende for os, fordi det er jo den her kamp, jeg er med i. Og så til sidst, så når det hen til det her bord. Og så på den måde passerer det rundt til alle bordene. Og det er jo også interessant på den måde, at så, når en kamp er færdig, jamen, så kan man jo gå over og spørge de andre, hvad skete der i spil 29? Meldte de også sparesåler, eller hvad de nu gjorde, ikke? Så man kan ligesom sammenligne sig med de andre hold på den måde, og det er det, som turneringerne går ud på. Og det kan virke sådan lidt forvirrende og lidt mærkeligt og sådan noget der, men når man først har prøvet det nogle gange, jamen, så er det meget nemt, og det er faktisk ikke noget, der sinker spillet. Og det er på mange måder, så er det faktisk sjovere end at spille privat, netop fordi man er nødt til at spille for at få så mange point som muligt. Når man spiller privat lumper, så kan man godt komme ud for, at man møder nogle spillere, der simpelthen vil have spillet, og de melder på det værste lort, og så skal de smide det, og det ene eller andet, eller også går de kruk hele tiden, og det er ikke særlig spændende. Det bliver det hurtigt vandet af med, når man spiller turnering. Så er man nødt til sådan at passe lidt på. Man skal ikke melde for hårdt, fordi så får man for mange klø, og man skal heller ikke lurepasse og melde alt for blødt, fordi så får man ikke de point, man skal have. Så det er sådan ideen med det. Og som sagt, hvis det er en større turnering end med 4 hold, så vil der selvfølgelig være mange borde, ikke? Men princippet er fuldstændig det samme. Der er nogle små detaljer omkring, hvordan man nu håndterer det her, hvor spillet det kører. Nu lægger jeg lige det her lidt til side. Hvis vi nu siger, at vi tager den her igen, glemmer vi, hvad det var for nogle specifikke kort, der var her. Lad os nu sige, at vi skal afvikle det her spil. Jeg er øst, og jeg er sammen med vest, og nord for det andet hold. Hvis nu sige, at det ender med, at der bliver meldt spil, for eksempel, og det ender med, at vest får det spil, jamen så skal han jo spille alene mod 2 modstandere. Og han kan jo ikke sidde og spille mod mig, det kunne han selvfølgelig godt. Men så kunne jeg jo med vilje spille rigtig ringe for at sikre, at han vinder sit spil. Og det går ikke jo. Så derfor så, hvis det er tilfældet, jamen så lægger jeg kortene, inden der bliver købt eller noget som helst, så lægger jeg kortene over til den modstander, der sad over. Så det bliver de 2 modstandere, altså spillere fra modstanderholdet, som spiller mod mine makker. Og det vil selvfølgelig være det samme, hvis det var en af dem, som fik spillet, jamen så vil det så være os 2, der skulle spille mod en modspiller, som har spillet.
Så det skal man så lige huske. Og det giver næsten sig selv, ikke? Altså, man kan ikke sidde og spille modspil mod sin egen makker. Men det, lige i starten, der skal man selvfølgelig lige huske på det. Det er jo sådan, man kan sige, grundprincipperne i en turnering. Og der er selvfølgelig nogen, der skal holde styr på, hvor mange hold der er, og hvor mange point de får, og alt det der skal skrives ned og så laver man sådan en stilling, ligesom i en typisk turnering. Jamen, hvis der nu er 10 hold med, jamen, så vil man skulle spille alle mod alle, det vil sige, at vores hold kommer til at spille mod de 9 andre hold på et eller andet tidspunkt. Og så laver man en stilling, der minder lidt om det, man ser, når man ser Superligaen for eksempel. Altså, man typisk gør det sådan, at hvis man vinder en kamp, jamen, så får man 2 point. Spiller man uafgjort, får man 1 point, og taber man, får man 0. Afhængig af, hvordan turneringen er designet, jamen, så altså, i fyldsturneringen i øjeblikket, jamen, der er det sådan, at der spiller vi 40 spil, og hvis man har plus fra minus 5 til plus 5 sammenlagt på de 2 borde, fra minus 5 til plus 5, jamen, så bliver kampen uafgjort. Så får begge hold 1 point. Og hvis det nu er os, der sammenlagt er minus 5, så vil vi så have en målscore. Og vi vil så have 1 point, 1 kamppoint og en målscore på minus 5. Hvis man har plus 6 eller mere, så vinder man kampen. Det vil sige, at man ender, når turneringen er slut, med at et hold har et vist antal point og et antal plus eller minuser, sidepoint, som det kaldes. Det er grundprincipperne i en turnering, og det skal man bare lige prøve et par gange, så er det ganske nemt, og det er en på mange måder mere udfordrende måde at spille lumper på, end at spille privat. Men det betyder ikke, at der er noget galt med at spille privat, for det er lige så sjovt på mange måder. Ikke? Der er så nogle andre ting, der har man måske lidt mere tid til at lave noget gas og prøve nogle ting af, man måske vil være lidt forsigtig med at gøre i turneringen. Men til det her kursus på Stevns, jamen der vil vi så prøve det her i praksis, og så får I lejlighed til at øve jer på det. Vi vil spille nogle kampe. Og det er samme, man kan sige, principperne i det her, det er fuldstændig den samme måde, man gør i sådan et spil som Brits, når man spiller turnering der. Det er også, der bruger man også sådan nogle kasser som de her. Den her kampseddel, man udfylder, jamen, det er så et stykke papir, som hver spiller har, som man skriver ned på. Og det vil jeg lige vise her på skærmen. Hvis I kigger på den, jamen, så kan man se, der står også, hvilket spilnummer det er, og så kan man så skrive i det spil 29, eller hvad det nu er, jamen, der blev så spillet turné for eksempel af Øst, og det vandt han, og det fik han 2 point for, og så videre. Og det gør man så ud for alle spillene. Det er jo så vigtigt, når man fører de der kampceller, når kampen er slut, så skal man jo så blive enige om at få det samme resultat. Og det vil sige, at de 4 spillere, der sidder her, de samstemmer deres kampceller, og når de har gjort det, jamen, så er kampen så færdigspillet ved det her bord. Men vi prøver det den 26. og den 27. over på Clinton, tror jeg det hedder, over på Stevns. Og så vil I sikkert finde ud af, at det er en ganske sjov måde at spille lumper på. Det var det for i dag. Det er blevet lidt mørkt. Det regner helt vildt herude i Hov. Så jeg har faktisk været nødt til at sætte lys og sådan noget. Det er meget besværligt. Men det er ved at blive efterår, og det er selvfølgelig lidt trist. Men til gengæld så betyder det også, at nu går lumpersæsonen i gang. Og coronaen er jo åbenbart under kontrol i øjeblikket, så vi håber på, at vi kan komme i gang med alle klubbernes klubaften, og vi også kan komme til at spille de forskellige turneringer, der er, Fyns-turneringer, Danmark-turneringer og så videre. Så jeg ved ikke, hvor gavnligt det her det var, men nu har jeg i hvert fald lavet en lille video om, hvordan man spiller de der turneringslumper. Det er ganske nemt. Tak for denne gang.